Ja, hvad har du egentlig lavet? Skal lige ud af billedet. Gå væk! Gå væk, bøf! Vi laver noget om noget BMI og noget ting og tange. Blodsukker og fuglehus. Men Vi havde rigtig godt projekter med blodsukker. det var ikke særlig godt lavet, men Men nu er bøf lavet det meste. Men bøf lavede ikke jeg har lavet noget om blodsukker. Og jeg har fundet billeder. Hvad? Så forklarer du. Jeg er klar for godt. Nej. Det er ikke noget. Jeg har sagt det hele.